Der er en grøn bold til Rasmus Bjerg nu. Ja. Jeg ser de andre, og så tænker jeg, hvor pokker man skal gøre et eller andet her, fordi hvis man skal få et grin, må man være ekstrem på en eller anden måde. Man må overgøre et eller andet. Det bliver sådan min plan. 95-årig dame, som lige er sprunget ud i faldskærm. Det er sådan noget, at Rasmus Bjerg er legendarisk god til. Der skal props med. Han tager et stok. Det er godt ting. Nej. Fuck. Da Rasmus Bjerg tager stokken, så ved jeg, at han kommer til at gå all in på den her. God. Men hun har ikke muskelspind. Nej, men hun har lige er faldet med en faldskærm. Det er som om, han spiller hende nærmest i det sekund, hun rammer jorden. Hans krop kan på en eller anden måde sveje så fantastisk og trist. Du skal læse vitsen op nu, Rasmus. Ja, kommer der en vittighed, eller hvad? Hvad siger politibetjenten til den danske ø? Det er sjovt. Hvad siger politibetjenten til den danske ø? Det ved vi ikke. Vi ved det ikke. Kæft for det sjovt. Du er anholdt. Ja, det var sjovt. Ja, det var skide sjovt. Pisse godt. Bare gå ned igen. Jeg går ned igen. Gå ned igen. Nej, den går ikke. Oh my god.